Ham er derude, det er blevet pokaltid, og vi skal til Sundby Idrætspark. Fra Amager, de står altså over for ja, en kæmpe kamp for dem. De får vel næppe nogen bedre mulighed for at komme ja, til semifinalen, som i år. Der går nok lang tid i hvert fald, før det sker. De har Horsens nu her i 8. delsfinalen. Går de videre der, så er de Silkeborg, også på hjemmebane i kvartfinalen. Så potentielt, så ligger der en semifinal. Den ligger altså ikke særlig langt væk, som jeg ser det. Fremad Amager har jo, ja, de ekspederede jo Midtjylland ud her på hjemmebane sidste runde 1-0. Og det er bare en turnering, der jo har haft overraskelser undervejs. Og vel Superliga-holdene har haft problemer her de seneste par runder. Så jeg tror, de kommer bullerne Fremad Amager. Det må være, det er i hvert fald årets kamp for dem. Og hvem ved? Ja, jeg tænker godt, der kan ligge en lille overraskelse her. Horsens, de har altså bundstriden i Superligaen at tænke på. De har en meget, meget vigtig kamp på, er det søndag, mod Silkeborg på hjemmebane. Den skulle de meget gerne vinde. Og så tænker jeg altså, ja, Superligaen, den har større prioritet for Horsens end den her pokalturnering. Fra Amager skal selvfølgelig også tænke på bundstriden i første division, men ikke desto mindre, så er det altså bare noget specielt at spille de her kampe for et lidt lavere rangerende hold. Og så kan der bare ske magiske ting ud i Sundby. Jeg forventer, at der kommer rigtig mange mennesker i morgen. Og Horsens, ja, de slipper sig lige videre her i sidste runde ud mod Thisted, hvor de scorede til sidst. Så mit spil, det er altså herfra fra Amager. Draw no bet til 2.15 hos NordicBet. Jeg ser den som 50-50. Det var lidt herfra. Kan jeg have det godt derude. Hej.